Gacha. Marie, jeg skal hende op den med dør, jeg er faldet. Kamelkilleri. Bitch fight. Who's winning? The champ. Hejsa. Nej, vi så ikke godt nærbilledet. Der var for meget lys. Hej. Mit navn, den er Jens. Og jeg er bogtaler. Her er min dukke. Han hedder også Jens som mig. Hvor er den? Det ved jeg ikke. Han ligger op på loftet. Det bliver sort. Kan du stikke Katja? Hvad? Du svarer. Nyheden med Signe Madsen. Ja, for satan. Skal vi ikke lave en tredje part? Nej.